For nylig holdt vi på DTU årsfest. En skøn fest som altid. En fest, som i høj grad er båret af de studerende og med PF som medarrangør. Et meget konkret bevis på det unikke samarbejde, vi har på DTU. Og ikke bare til fest, men også til hverdag. Når vi taler om studiemiljø, om undervisning, om uddannelser. Og noget fortjener en gentagelse. Som jeg sagde, kære DTU-studerende, I gør det godt. For man kunne jo blive i tvivl. I lang tid har medierne været fyldt med historier om, hvor dovne og dumme de studerende er, og hvor ringe uddannelserne er, osv. Jeg har personligt siddet til mange møder, seminarer og konferencer, hvor det negative billede tegnes igen og igen. Men jeg vil gerne understrege igen, det er ikke et billede, vi genkender fra DTU. Hverken på DTU's vegne eller på de studerendes vegne. Vi, DTU, tager ansvaret på os. Ansvaret med at lede og udvikle vores universitet, dets forskning, uddannelserne, innovationen og den forskningsbaserede rådgivning. Men vi gør det ikke hen over hovedet på de studerende, men sammen med de studerende. Vi benytter dialog og samarbejde. Vi anerkender hinandens synspunkter og det arbejde, der gøres. Og vi kigger på fakta. Og dette savner jeg i høj grad i medierne. Debatten bliver meget hurtigt unuanceret og generaliserende. Ja, endnu værre, den er decideret skadelig. DTU's uddannelser er relevante. De har kvalitet, og de er troværdige. Det bevises blandt andet af, at vi har en konstant stigning i både ansøgerantal og optag. Vi har fået en institutionsakkreditering uden anmærkninger, og kandidaterne og deres kompetencer er efterspurgte. En DTU-uddannelse, den kræver noget af de studerende, har skal arbejdes. Og det gør de DTU-studerende. De er ikke dovne eller dumme. Vores studerende, de engagerer sig. De engagerer sig i uddannelsen, i undervisningen, i laboratoriet. De samarbejder med virksomheder. De laver specialprojekter, Blue Dot, Grøn Dyst. De engagerer sig i studiemiljøet, i de forskellige kollegiale organer, i studiestarten ikke mindst, i sportsklubber, i frivillig arbejde. Vores studerende engagerer sig i DTU Skylab, i sommerkurser, i udlandsophold og meget, meget mere. Ja, i alt det, der også hører et universitet til, men som kommer under stigende pres i disse år. Lad os holde fast i, her på DTU, der gør vi det godt. Det må ikke drukne i mediernes negative spiral. En DTU-studerende skal ikke undskylde for sig selv, ligesom DTU heller ikke skal undskylde for sig selv. For DTU, det bliver til noget.